Velkommen til video nummer 7 om biokemi på kemi B-niveau. Den her video den skal handle om proteiner og deres opbygning. Vi kommer til at gennemgå backbone'et og så alle de fire strukturlag, der findes i proteiner. Den primære, sekundære, tertiære og den kvaternære struktur. Men først lige et resume af, hvad den forrige video handlede om, nemlig aminosyre og dipeptider. Det væsentligste herfra, som vi skal bruge nu, det var, at aminosyrene de kunne lave kondensationsreaktioner med andre aminosyrer. Og når man gjorde det, så fik man selvfølgelig fraspaltet vand, og så fik man lavet et amid. Og i det amid, der var også sådan den her carbon-nitrogenbinding, som man kaldte for en peptidbinding, når den sad på præcis den her måde. Og når man lavede sådan et dipeptid, så var det væsentligt også, at man ligesom havde en amingruppe i den ene ende og en carboxylsyre i den anden, for det betød jo, at man dybest set kunne fortsætte med at lave flere kondensationsreaktioner og sætte flere aminosyre på den her kæde. Og det er præcis det, der sker, når man laver et protein. Proteiner er sådan set bare store polypeptider, hvor grænsen sådan helt specifikt går, det er sådan lidt omdiskuteret. Nogle siger, at man har mere end 50 aminosyre, så er man oppe på at have et protein, men det væsentligste er sådan set, at når man skiller mellem proteiner og polypeptider, så er det fordi, at proteinerne har som udgangspunkt en mere kompliceret struktur, som er alle de her lag, vi skal dække lige om lidt. Når man kigger på opbygningen her, så har man selvfølgelig den her lange aminosyrekæde, og for at ligesom finde et passende navn til den, så kalder man ligesom den del af aminosyrekæden, der gentager sig for backbone'et i protein. Det, man kan sige, den gør jo ikke, at man kan sige, at proteinet har nogle særlige reaktionsmuligheder, for det er jo ligesom det samme alle steder. Det er jo, man kan sige, alle R-kæderne, men det betyder en masse for, hvordan at proteinet kan folde sig sammen lidt senere. Men det er altså det her, man mener med et backbone. Det, der gentager sig i alle aminosyreenhederne. Og så skal vi i gang med at snakke om strukturen i aminosyre. Den deler man som sagt op i fire forskellige lag, og hvert lag fortæller, hvordan at proteinet selvfølgelig har en opbygning, men viser, man kan sige, at hvert lag har ligesom en inddeling på, hvordan at det fungerer, og hvad det ligesom gør, når det folder sig sammen. Det første lag er sådan det mest simple, sådan rent kemisk. Det er nemlig bare, at man fortæller, hvilken kæde af aminosyre, der sidder i ens protein. Så det kunne man selvfølgelig skrive op med de her tre bogstavsforkortelser, eller et bogstavsforkortelse, som man så på sidst. Man kan selvfølgelig også tegne det. Det er meget sjældent, man gør det, for det bliver meget hurtigt rigtig, rigtig mange molekyler, man skal tegne. Men det væsentlige her er selvfølgelig, at man kan skille den her rækkefølge ad, og så kan man jo så se, hvad der sidder i sidekæderne her, som gør det spændende. Den primære struktur, den er selvfølgelig holdt sammen med de her peptidbindinger, vi lige snakkede om, så det er altså rigtige kemiske bindinger, der holder den primære struktur sammen. Når man så går et skridt mere op, så er det sådan, at de her, man kan sige, backbone'et af ens protein, det ligger ikke bare i sådan en lige kæde, men det begynder ligesom at krølle sig sammen, fordi det er meget ustabilt at ligge og bare være sådan en lang orm. Så det krøller sig sammen. Der er to forskellige måder, det kan gøre det på. Det kan lave alfa-helixer eller beta-sheets. Men det, som er fælles for de to, det er, at de baserer sig begge to på, at den NH-gruppe, man har i sin amin og dobbeltbindingen til O'et, de kan lave hydrogenbindinger mellem forskellige aminosyre. Så har man en aminosyre her, så kan man ligesom forestille sig, at oxygenen, der sidder her på, de frie elektroner, der sidder her, de kan tiltrække hydrogen, der sidder på en amid herover, hvor der ligesom sidder nitrogen og har et hydrogen siddende på sig. Nitrogen og oxygen er jo begge to elektronegative nok til, at man kan lave en hydrogenbinding. Og det betyder selvfølgelig, at har man mange af dem her, så kan man lige pludselig begynde at få en mere stabil og sådan en sammenholdt struktur. Alfa-helixerne er en måde, man opfylder, man kan sige, det her på, ved at tage sin backbone, og så ligesom snurre rundt i en spiral. Den her spiral, den kører så ligesom rundt og rundt og rundt og rundt, og det passer præcis med, at når man så går fra aminosyre nummer 1, 2, 3 til 4, så ligger nummer 1 og 4 sådan nogenlunde oven på hinanden, sådan at der kan laves en hydrogenbinding fra amidet, der sidder her, til amidet, der sidder hernede, altså H'et fra indet laver hydrogenbindingen ned til oxygenet, vi har her. Og det her er selvfølgelig bare en sådan tegning af det. Normalt vil man sådan mere rigtigt tegne det op på den her måde, hvor der er flere af dem. Men man kan også se at på illustrationen her, at det her det bliver hurtigt besværligt at holde styr på, hvis man gerne vil det. Så det, man oftest gør, det er faktisk, at man laver sådan nogle tegneserie-illustrationer, som vi har her. Og det er egentlig også normalt, at man ikke tegner hydrogenbindingerne. Dem har vi ligesom, man kan sige, dækket, at det er dem, der holder det hele sammen. Men hvis man ser sådan en skrue her, så er det altså meningen, at det er en alfa-helix, det så illustrerer. Den anden måde, man kan folde sig sammen på sekundært, det er, i stedet for at lave sådan en skrue, så kunne man tage sit backbone, og så ligesom ligge i
en lang kæde, og så lige vende det, og så lave en ny lang kæde, og så vende det, og så lave en ny lang kæde, og så prøve at få det til at passe med, at de her lange kæder matcher op, sådan at man kan lave hydrogenbindinger igen, mellem, man kan sige, oxygenet i et amid, og hydrogenet på nitrogenet i et andet amid. Og det kan man gøre, og det er der også et billede af herover, hvordan det ligesom matcher, og så laver man selvfølgelig nogle vendinger, og det betyder, at man får en slags sådan plade, der sådan zigzagger op og ned, men altså er sådan lidt flad i sin struktur, og det plejer man at vise på den her måde, og det er det, man kalder et beta sheet, med sådan nogle pile her, og igen, de her hydrogenbindinger plejer man egentlig ikke at tegne ind. Grunden til det pile, det er fordi, så kan man også styre på retningen, ens aminosyrekæde løber i, og det er typisk sådan, at man starter med den, der ligesom har et nitrogen først, og så slutter med den, der har en karboxylsyregruppe til sidst. Men vi er ikke i mål endnu. Så nu har vi lavet alfa-helixer og beta-sheets, men vi kan folde os endnu mere sammen, fordi når man så har lavet disse to typer af sekundære strukturer, så kan man krølle dem endnu mere sammen. Og det, man krydder dem sammen med, det er det, som så kaldes den tertiære struktur. Her vil vi gerne, man kan sige, holde vores protein sammen ved at lave alle mulige forskellige bindingstyper. Så hvis du kender en binding, så kan man garanteret lave den her. Her er ligesom oplistet nogle af dem. Man kan fx måske lave en ionbinding mellem nogle positive og negative ioner på hver sin del af kæden. Man kan lave hydrogenbindinger. Man kunne også lave sådan en upolær interaktion. Det er jo ikke en rigtig binding, men altså, det er selvfølgelig bedre, hvis man har noget upolært, der sidder over for noget andet upolært, i stedet for noget polært og noget upolært. Og så kan man også lave en ting, som er ret sådan unik for proteinerne, man kan nemlig lave det, der hedder en svovlbro. Og en svovlbro er bare noget, der kan opstå, når man har aminosyren cystein. Og man så har to af dem, der ligger over for hinanden, så vil det være sådan, at nede i R-kæden her, der ligger der sådan et svovl med et hydrogen på. Og hvis man lægger to af dem over for hinanden, så kan man få lavet en oxidation ret mild. Så hvis man har et eller andet mild oxidationsmiddel, så kan man faktisk få taget de her to H'er og ligesom få spaltet væk hen på et eller andet molekyle. Og så kan man få lavet en binding mellem de her to svovlatomer, sådan til at se sådan her ud. Og det betyder jo sådan set, at ens, man kan sige, lange aminosyrekæde, som ellers løber uden at være bundet sammen, den faktisk får nogle sammenbindinger. Og hvis man sådan snakker om styrken af de her bindinger, så vil det typisk være sådan, at ionbindinger typisk er de stærkeste. Så er der svovlbroerne her, som jo er rigtig kovalente bindinger. Hydrogenbindinger kommer så efter dem, fordi de jo egentlig er intermolekylære, ikke rigtige bindinger. Og så til sidst kan man sige, at de her upolære interaktioner, de holder nok ikke rigtig noget på plads, men de kan i hvert fald hjælpe med at gøre det mere favorabelt at ligge, som man gør. Og hvordan ser det så ud? Jo, det kunne se sådan her ud. Så her der er en illustration af, hvordan sådan en tertiær struktur ser ud. Man kan se, farverne her viser egentlig bare, hvordan proteinet hænger sammen. Og nu skifter farverne sådan, så at man i stedet for at se rækkefølgen, kan se, at alle de violette ting her, det er jo så alle alfa-helixerne, og alle de gule, det er alle beta-sheetsene. Og så er der nogle videre blå steder, som i virkeligheden bare er, at protein ligesom skifter fra den ene til den anden struktur. Så det her, det vil være en tertiær afbildning af noget af et protein. Men vi har en struktur endnu, nemlig den kvaternære struktur, og den holdes dybest set sammen på præcis samme måde, som den tertiære den gør. Men det som er, når man har de tertiære strukturer, det er, at man har meget sjældent, at de her tertiære enheder sidder alene. De kan rigtig godt lide at sætte sig sammen og få sådan nogle fine symmetriske inddelinger, som man kan se på den første illustration her. Så man kan sige, at den røde, blå og hvide enhed her, de er faktisk alle sammen tertiært ens, men de sidder ligesom sammen på den her måde, fordi det øger stabiliteten i hele det her protein. Og når man har sådan nogle kvaternære enheder, så plejer man at opkalde dem efter, hvor mange ens enheder de har, så det her det er en trimer, fordi der er tre ens. Man kunne også forestille sig, at man havde en tetramer, som vi har herovre. Det her det er faktisk hemoglobin. Og igen kan man jo godt spotte nogle af alfa-helixerne og beta-sheetsene her. Nu kom der også lige lidt ekstra herover på hemoglobinet, fordi det er også tit sådan, at de her kvaternære strukturer også indeholder nogle metalioner og nogle gange nogle ligander til at holde metalionerne plads. Her er der ligesom en på hver af de tertiære. Det kunne også være, at man havde noget inde i midten af det her til ligesom at køre det med. Det er sådan proteiner hænger sammen, og her er egentlig bare lidt recap af alle strukturerne, som man kan sige, det væsentlige at holde sig for øje, det er jo ligesom, hvad er det for en slags foldning, hvad er at de her strukturer står for, og hvilke bindingstyper er det, de gør det med. Så man kan sige, den primære, det var bare kæden, hvordan ser den ud rent aminosyremæssigt, den holder sammen af peptidbindinger.
I den sekundære struktur skrues og pladefoldes backbone sammen til alfahelixer og beta sheets. Begge de to fastholdes af hydrogenbindinger, der ligger internt mellem backbonet. Den tertiære, den holder sammen med alle mulige typer af bindinger og folder ligesom alfahelixer og beta sheets yderligere sammen. Og så den kvaternære bruger de samme typer binding, vi har over i den tertiære, og får dem så ligesom de tertiære her foldet sammen til at være nogle store, fine og flotte enheder. Og det var det, jeg havde at sige om proteiner. Der er selvfølgelig flere videoer her. Og jeg vil give et lille hint til, at alle de fine strukturer og animationer, man kan se her, det er nogle, jeg har fundet inde på den her rcsb.org, som er, man kan sige, den amerikanske proteindatabank, som er en åben site, hvor man kan gå ind og lege med mere end 150.000 forskellige sådan makromolekyler og proteiner. Og det er mega meget lige til, og der ligger både illustrationer, som jeg har brugt her, men der ligger også meget mere sådan strukturel information om opbygningen og egenskaberne ved dem. Så det kan jeg anbefale, at man tjekker ud. Og selvfølgelig er der også min egen hjemmeside.